Kom nu. Hjælp mig. Hvad er det, jeg ikke ser? Jeg er et godt menneske. Glæde. Så hvad gør vi nu? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan vi skal stoppe angst. Måske kan vi ikke. Måske er det det her, der sker, når man bliver ældre. Man føler mindre glæde. Men én ting ved jeg. Riley vil aldrig blive sig selv, hvis ikke vi får denne her op til hovedkvarteret. Hurtigt. Men hvordan?